Vi spiller karate. Det gør også, Gustav. Jo, den er rigtigt. Gør vi. Hvad synes, Ja. Er det ikke et sjovt spil? Jo, det er en mega underrated spil. Ja, det er Der er sådan for 500 til 1000 spiller det dagligt, og det. Ja, det er man kan rigtigt. vælge nogle dojos og alt muligt forskelligt noget. Faktisk, det er meget sjovt, og så kan man komme bælter op på højere tier, man kommer og alt muligt. Så kan man lave også. forskellige ting. Og der er forskellige fighting styles. Jeg har tanksuit nu, og Jonathan har en anden. Jeg kan ikke Jeg har huske, hvad den stadig starteren. Ja. Ja. Jeg tror, det er starteren her. Ja, jeg har starteren. Han kan lige vise jer det lige. Så der kommer herinde, der kan man købe en hel masse ting, som det er den Gustav har her. Jeg bruger stadig ikke den her. Jeg sparer op til den her. Den er virkelig god. Jeg skruer lidt op for dig også. Yes. Så kan du høre det. Og så tænker jeg bare, at vi skal i gang med lidt kamp. Skal vi så bare starte med noget udenfor lige nu hurtigt? All around, så kan man også se dem. Ja. Herinde, der er der mange, der kæmper. Og herhen, det her, man kan earn belts. Jamen, man skal være i tier 24 først. Yes. Og her er der et leaderboard og noget andet. Og her, når man klarer quest, så kan man komme og claim sine rewards her. Og så her til højre kan man købe et private dojo. Ja, det kan man. Og så det herhen, der er free to fight. Men der er rigtig mange kampsteder, som man kan se. Det er der. Og der kommer til at være turneringer i fremtiden, sådan Sekai Taikai, ligesom i filmen. Ja. Det er bare... Ja! Ned med dig! Han har lige 200 bomber på han. Jeg blev lige 200 bomber der. Ned! Jeg flækker alle lige nu. Smækket! Jeg har lidt øje bag mig. Ned! Det er en Gustav. Ja. Jeg føler lige, at... Lige for der er sådan et dobbeltslag hurtigt. Nej. GG, buddy. Jeg tager dig. Nej. Tis. Bang. Ned. For fanden. Ja. Men det er free to fight, så kæmper man bare mod alle. Ui. Intens. Ned. Og så kan man også lave en ven indenfor. Ui, jeg fik den til rage quit her. Og så har man XP af det her. Absolut lige smækket oven på hans flade ansigt. Jeg har fået 2 til at leave. Nej. Jeg var lige smækket. Ui. Så. Kom her. Nede. Nede. What? Jeg havde sgu det. Ja, det her spil kan godt være lidt fucked up nogle gange. Ja, nogle gange. Så sker der noget, der ikke burde ske. Nede. Hej. Ja. Tis. Nu joiner Mathis. Mathis fra... Kan vi en ven? Os? Ja. Så kan de også se, hvordan man bare indvener. Ja. Så kom, så tager vi en herude for. Yes. Der er også indenfor. Det er bare sådan nogle her platform, så kan man kæmpe mod andre. Ja, og så laver den en countdown til 5, for man skal være inde og starte. Og så er der first to 3, first to 5, first to 9, og så kan man se ens win rate, og hvor mange gange man har vundet. Og kan man se en anden, og ja. Og hvad man bruger. Så nu tager vi lige 9 lange. For ikke se. Ja. Mig og Jonathan, vi har meget tætte kampe, og nogle gange vinder han 9-0, nogle gange vinder jeg 9-0. Sådan er det. Og nogle gange er det 9-8. Eller noget som det. Nej.
Høj. Ja. Ej. Den var intens. Og så er der en intens musik på. Ja. Mega banger. Det er rigtigt. Det er ordentligt banger. Ja. Oh my. Nej. Og så, som I kan se nede i et af hjørnerne, eller den anden, ikke, så det er keybindsene til, hvordan man gør. Ja. Sparker, slår og blokerer og alt det der. Yes. Nej. Nej. Det var en intens runde. Ja. Og jeg ved ikke om jeg har sagt det, men som jeg tror jeg sagde det før, ikke? Men jeg siger det lige for en sikkerheds skyld, der kommer sådan turneringer i det her spil nogle gange. Ja, det er rigtigt. Det gør der. Og ellers så kan man også bare lave turneringer med venner. Ja. Nej. Så det kommer til at tage lang tid, når man hvis man er så intens. Ja. For at komme op til 9. Nogle gange kan det være, at man kommer mod nogle meget gode spillere. Nogle med 800 til 100 wins, og de er meget gode. Ja. Og så bliver man bare flækket. Og så hvis man får dem en gang, så siger de, you're done now. Og så tror de er på Winter Ark. Ja. Og det var en dårlig runde for mig. Ja. Men ellers er det et underrated spil. Ej. Okay, hvordan får du dit power-up så hurtigt der, man? Det er crazy. Det ved jeg ikke. Hvis der også er sådan nogle specielle moves, som man kunne få, når man har ramt personen en hel masse, så er det været så... Nej, hvad fanden laver jeg? Nej. Okay, vi må have luck in the rounds. Ja, og som sagt, så kan man vælge imellem en hel masse forskellige dojos. Vi har Tobanga Karate, har vi valgt. Ja. Men man kan også vælge Cobra Kai, Miyagi og Eagle Fang og nogle andre, tror jeg. Ja, der er simpelthen Iron... Ja, den sidste hedder Iron Dragons. Ja. Det er ikke den grønne. Det var jeg lige før, jeg var det her. Intens! Nej! Ja, som Jonathan sagde til start, men nogle gange bliver den 9-8. Ja. Det ser meget tæt ud lige nu. Gør det. Ja. Jeg har ikke min attack. Den der, den forstår jeg ikke, hvordan jeg fik. Jeg kunne ikke slå det. Jeg opdagede ikke, at min attack var på cooldown, og så kunne jeg ikke slå. What? Jeg havde sgu da blok på. Ja, det. Ja, se, det der sådan, når spillet er fucked up. Ja, nogle gange så sker det noget. Men ellers så spillet godt. Og man rage critter meget i det her spil. Det er rigtigt. Det kan man godt gøre. Ja. GG's, man. Den fortjente jeg, den der sidste runde der, man. Nå, GG's. Og... Ja, hvad, så kan
kan vi prøve, og så kan vi jo bare, man kan jo fight mod alle. Og se, der får man XP og yen, som der er penge, som man bruger til at købe nye fighting styles og en hel masse andet. Man kan også købe danse. Ja, jeg har lige stået et til op. Og så kan man spectate andre. Ja, så kan man stå og kigge på. Herinde er der for det meste kamp. Herinde er der altid gode spillere. Så. Og der er Hawk. Ja. Herinde, der er det ikke Miyagi-Do. Jo, så kan man tage til Miyagi-Do og hente den anden side af Cobra Kai. Cobra Kai, ja. Og så herhen til venstre. Og Jonathan, hvis du lige viser her, så kan du se, der er turneringer. Sådan All Valley, eller hvad den. Nej, det er ligesom i den rigtige Cobra Kai-serie og ja, så er der Miyagi-Do. Yes. Så herhen så er der også nogle flere dojos, man kan join. Hen til venstre, der er der Topanga Karate. Det er den vi. Så herhen der er der Iron Dragon, der er den grønne der, og Eagle Fang. Så kan man også kæmpe her og derhen. Og så her er der leaderboards. Ja. Yeah. Og her der kan man se, hvad man ejer. Så man kan se sine bælter, sin baggrund og sin farver. Jeg ved ikke helt, hvad de er til for. Så der jeg har lige fået titler. Green. Nice. Og som sagt, herinde køber man ting. Den der, den er meget god. Jeg tror, jeg køber Robux i dag, og så køber jeg Kyokushin. Robux? Fedt. Ja. For jeg har allerede 2020 yen lige nu. Okay. Så jeg behøver kun at købe den der for 450 eller noget. Forståeligt. Okay, jeg tænker lige, at jeg fighter et par mennesker. Ja, og så fighter jeg også nogen, så hvis vi... Ja, så der er en her, hvis der er. Okay. Så... Kæmper mod ham. Okay, hvad tager man her, Gustav? 5? 280 all-time wins. Ja, det er en squat. Han har orange bælte. Er det gult? Eller er det med mig? Det er orange, åbenbart. Selvom det ligner gult. Jeg bliver smækket så hårdt, det ved jeg bare. Og så kan jeg fight ved siden af. Også. Nej! Jeg bliver absolut lige smækket af ham her. Okay, ham jeg spiller mod har en meget lille win rate. Som sagt, spillet det underrated. Der burde være mere kærlighed for det. Nej, jeg bliver smækket virkelig hårdt af ham. Det bedste karate-spil der er. Det er det. Der er bare ikke nok, der spiller det, til folk opdager det. Og der er folk, der laver sin egen sådan, dojos, clans, sådan, hvor man kan lave sin egen klub. Jeg bliver virkelig hårdt smækket lige nu af ham her. Der kommer til at tabe 5-0. Han er virkelig god ham her. Jeg lavede lige et round kick lige ind i hans ansigt. Nej. Han er så god. Jeg kan ikke gøre noget mod ham. Og 2-1. God match point. Nej. What? Han er lang range. Bro, jeg er lige blevet smækket 5-0. Det er som sagt, man kommer mod meget gode spillere nogle gange. Ja, og jeg spiller mod en, der er lidt dårlig lige nu. Ja. Man har rematch, og hvis man vinder, så får man intet. Så tænker jeg bare, at man kan... Så tænker jeg lige, at vi går rundt og kæmper lidt. Der er nogen lige nu... Jeg vandt lige 5-1. Fucking var en dårlig mand. Der er så mange sådan julemandhunde rundt omkring. Der er også en æblekat herhenne. Skal vi tage en fight? Ja, vi kan lige tage en quick trade, så kan vi også se, hvor hurtigt den går. Det kan man. Og så se, så
derhen, hvor vores navn står, så er der sådan en baggrund, så nogle kan man også købe og få. Ja, det er rigtigt. Okay. First to free. Og der er en, der spectator ude i siden. Han sidder med det til jer lige nu. Ui! Hvad? What? Det der spillet er fucked up. Yeah. Jeg blev bare lige teleporteret tilbage. Yeah. What the fuck? It's crazy. Hvorfor er der en julehund? Bare kigge på. Nej. Blev du nærmest også teleporteret tilbage der? Nej. Ja. Det er det eneste, der er sådan lidt fucked up i spillet. Hvis det var sådan, at man skulle ramme modstanderen 3 gange, før de bliver knocked out og falder ned på jorden, så ville det også være lidt sjovere. Fordi så kan man ikke bare gå ind og være heldig at få det første hit. Ja, der er også lidt det, men så er det sådan, at man mere skal blokere, men der er også nogle gange, så er den lidt delay. Jeg ved ikke hvorfor ikke, men det er mærkeligt. Her kommer 10 op. Jeg vil lige se, hvor tæt jeg er på. Så gå ud. Okay. Der er også koder i det spil. Jeg kæmper mod ham. Jeg kan lige vise jer en kode. Den hedder... Så I kan få nogle penge til at starte op med spillet. Er det ikke Pumpkin? Pumpkin Spice, all caps. Men jeg kan ikke huske, hvordan man står til Pumpkin Spice. P-U-M... jeg kan ikke nu. Jeg skal fokusere. Pumpkin. Så bare lige nødt ind og så Spice. Og så er det okay. P-U-N. Så er det... Nej, hvad M? Pum. Så in. Så Spice. Sådan der. Den burde give jer en hel masse penge. Om ham her, ikke? Så... Han er god. Så er der også nogle andre koder, men der er også en hel masse, der ikke virker. Men ellers så er det et underrated spil. Det er meget sjovt. I må prøve det, hvis I ser videoen. Den her. Skal vi prøve det? Ja. Ham er jeg spiller mod, han hacker. Det var også ham, du tabte til. Og hvis I godt vil prøve at spille med mig på et tidspunkt, så var... Skriv jeres username og Roblox nede i kommentarerne. Så skal jeg nok at jeg vil spille. Det er meget sjovt. I må prøve det. Synes jeg selv. Countdown! Den er så fucking lang. Den hurtig, man. Holy shit. Ellers så tænker jeg lige at kæmpe mod ham her. Iron Dragon manden. Han ligner en god spiller. Jo, jeg forsvandt lige. What the fuck? Okay, han er et hvidt bælte ligesom mig. Vi har lige mange all-time wins. Jeg forsvandt lige. What the fuck? Han hacker ham her. Nej, men vi har lige mange all-time wins. Jeg har bare en større win rate. Ham er han hacker. What the fuck? Jeg er mod Iron Dragon man. I see. Ja! Det er hvad der sker, når man er i Iron Dragon. Så bliver man smækket. Amen. Skal join Topaganga. Amen. Ud med dig! Han kan ikke finde ud af spillet. Han er ikke særlig god. Ui. Jeg har overhovedet ikke været i Iron Dragons indtil videre. Jeg har været det i lidt tid. Men så skifter jeg. Jeg skal være det mere. Jeg fører 3-0. Kommer til 5-0 ham her. Og jeg håber bare, at jeg kan leve. Så får jeg intet af det her. Ned med dig igen, mand. Så ham her, han har ikke en chance. Skal jeg lige lade ham her vinde det hele? Det gør noget for din win rate. Du bestemmer jo selv. Nå ja, det er rigtigt. Smækket. Hell nah. Jeg skal beholde den i win rate. Bong kong, malong. Nå.
Så en god ting at gøre, det er at sige GG. Okay, nu skal jeg spille mod en Iron Dragons. Han er blå et eller andet. Jeg tager lige en rematch med ham her. Men så tror jeg snart, måske videoen den måske snart er vel over 20 minutter måske, jeg ved det ikke helt. Så det kommer... Jeg håber, at jeg kan lide videoen indtil videre. Yes. Og så skriver I jo bare i kommentaren, hvis han skal lave flere af de her videoer. Ja, det gør I bare. Yes. Smæk mig! Kom her! Ja! Sådan der! Det er, man kan lide! Smækker ham her i first to 5 lige nu. Det gør jeg også. Det står 3-0. Fører 2-0 lige nu. Hvis jeg vinder over ham her i 5-5 2 gange, og jeg vinder 5-0, ikke også? Nej, jeg troede lige, jeg havde min blok, den var fuld. Og aldrig være toxic. Det kan aldrig være toxic, fordi så kommer der nogle bedre spillere, og så vil de 1v1 jer, og så bliver I smækket. Okay? Så ikke gør det. Smækket. Hvis man er i Iron Dragon, så tror man er bedre end alle andre. Ja, men det er man ikke. Man skal være Topanga. Topanga. Det er hvad man skal være, det er bedre. Så husker man også, og hvis modstanderen siger GG, så siger man også lige selv GG. Nå, men jeg tror, at det var videoen for i dag. Den håber I kunne lide den. Jamen. Ha' en god dag. Vi ses. By the way, lige her til sidst, så siger jeg lige, at navnet af spiller andet i beskrivelsen. Så I kan gå derned, og så kan I lige prøve at spille. Det er meget sjovt.